Det er så sygt, det er, mand. Du skal filme der. Ja, det gør jeg. Stop, slut nu din hånd. Der kommer flere lige. Der var en der ovenover. Derovre. Har vi været med at filme der, hvor vi havde sidst? Men jeg ved, der kommer nogen der om lidt. Vi filmer bare ved luften. Gud, han er sur. Hov, der kommer nogen derovre. Ja, jeg så det godt, men vi skal nok få flere lyd. Derovre. Det er sygt, mand. Selvfølgelig. Det er nice. Hold nu kæft. Hvor nice. Hold nu kæft. Hold nu kæft. Hvor fanden er det, vi kommer hen lige nu? Der er vist flere. Det håber jeg. Jo! Det var sygt, mand. Så er det! Jeg tror ikke, jeg fik det. Ej, pis på sådan. Ja, det tror vi. Så har vi simpelthen filmet derovre, for jeg ved, der kommer flere. Der er ikke der flere nu. Jeg skulle have filmet det fra start af, for helvede. Ja, det synes jeg. Hvorfor Så kommer der et lidt brag på sit og hul i min kjole nu. Åh, det er hyggeligt. Bagefter så tjekker om jeg har fået nogen med. Ikke filme huset, filme der på himlen. Det kan faktisk være temmelig farligt, for du kan filme lidt ned. Du kan godt se, der er et træ, der ikke går. Det kan være det, der går ned i. Nej. Jeg tror ikke, der er flere, tror du? Det ved jeg ikke. Jeg fik det! Det var fedt, det der! Jeg fik det fandme! Godt! Jeg fik det på! Stop isen. Nej. Jeg skulle være ligeglad, bare jeg fik det. Bare for fedt. Fik du det? Nej. Jeg kommer derover nu. Kommer derovre fra. Jamen, de kommer også ind der. Det er hyggeligt. Og nu kæft. Jeg elsker det så. Flyt der, du går ind i videoen. Sygt et brag, mand. Hold nu kæft. Stop nu. Jeg gider ikke holde kæft. Hold bare den mund. Jeg tror, det er der, hvor det kommer med. Ja, det rykker sig. Det er de aflyst. Fik du det med? Nej. Den er helt grøn, himlen. På min video. Men jeg fik det store. Det er herligt nu. Fik du det? Ja. Det fik jeg også, det der. Nej, jeg skal sgu da have alle de her lyn, mand. De er syge. Det fik jeg også! Det fik jeg også. Ej, jeg skal lige prøve lidt. Fuck, det var et helt vildt sygt deroppe, der fru Katrine. Det fik jeg også, det lille der. Det er irriterende, for der er for mange skyer, så man kan ikke rigtig få lov til at se det. Det fik jeg! Men det der... så det gik sådan 1, 2, 3. Det skulle du godt. Det fik jeg ikke. Ja, det fik jeg. Man skal filme op i luften. Det fik jeg! Jeg fik det! Jeg skulle være ligeglad, jeg skal have det. Fik du det? Ja. Det skal jeg også. Vi går ned på 20. Gør vi? Jonas og Katrine til mormors 60-års fødselsdag. Lynnedslag, mand. Ja, lynnedslag, for mormor har været så uartig. Det fik jeg! Hvor fedt! Hun gør så meget slik. Vi kan ikke tåle det, Jonas. Guderne bliver altså temmelig sure, eller en kat. En sort kat, så bliver det bare endnu mere uheld. Det fik jeg også, det der. Jeg har fandme for mange lyn med.
Og det er lige derovre, det er lige nu. Der var tydeligt derovre. Derovre. Du gik sådan og duk. Det begynder fucking at regne nu. Skal vi stoppe videoen? Ej, vi venter lige lidt. Fuck, min hårnål begynder at flyve ud. Kommer det bare Jeg filmer helt død nu. det Jeg så det godt. Ej, der fik jeg det. Jeg filmer lidt derovre nu. Jeg fik det ikke. Prøv lige at stoppe. Jeg går lidt længere bagud. Går du ind? Det fik jeg. Hold nu kæft, den er ikke god, den sang. Okay, nu begynder det at stå. Jamen, jeg er ligeglad. Jeg skal have det video. Kom herunder. Jeg gider ikke det. Det fik jeg. Jeg fik det. Fedt. Nu kan jeg danse på vejen. Nu kører mamma.